Ungararo punga. Nami. Naman nila yung ugot. So. Ha? Naikisya pasin yasin na ako. Tina? Tina?
At
이목도 지금 Just been anyway. Vi siger velkommen til finalerne i håndboldsmesterskaberne i badminton. Vi er klar til at kalde ud på banerne. Vi starter med kamp nummer 301. Mixed-double på 17. Rena Bro Knudsen. Rico Dahl Kielsen. Fra tennisklubben mod Jakob Frederiksen, William Schmidt fra Pandora Link. Dommer er Rune Andressen og reservedommer er Jens Müller. Det er 2. På bane 3, senior mixed-double, kamp nummer 303, Sara Lindsgaard Jacobsen, Malu Christoffersen, DKN, Emilie Sørensen og Sebastian Reiner fra BKN, dommer er Hans Skylder og reservedommer er Christian Lein.
På bane 4, kamp nummer 302, mixed up U19, Manu S. Raffaldsen, Kim Filemonsen, Maria Rasmussen, Gjorde Vind og England Isaksen fra B67. Dommer er Inga Gejen og sæddommer Nino Grønlund. På bane 5, kamp nummer 300, mixed up U5, Rav Josefsen og Bruno Nathans tennisklubben mod Ilona Abelsen og Dickie John Thorsteinsen fra LBK, dommerne Bjørn Hansen og sæddommer Søren Grønlund.
På bane 3 spiller vi finale i Dameklub U19. Luganmark Affalsen ABK, Isabella Affalsen SAK, mod Laura Brandlund ABK og Malu Holst 160. Dommer er Torben Sørensen og reservedommer er Hans Morsen, og det er på bane 3. Jeg skal lave et skilt. Nej, det er fint. Papa,
Vi kan lige sige, mens der er pause her, at alle spillerne kan hente gratis frugt ned i kiosken. Vi har overskud af frugt, gratis frugt i kiosken til spillerne. Der er fundet en mobil, der lå på bane 5, hvis nogen mangler Motorola på bane 5.
På bane 2 spiller vi kamp nummer 305, David Lulu 17, Anna Jan L. Frederiksen og Mia Rasmussen fra Rødvik, Julian Straffelsen og bane nummer 4, dommer i Jan Udvisen og reservedommer af Christian Hede og på bane 2. På bane 4 spiller vi kamp nummer 304, David U15, Anne-Line Abelsen, NBK, Arne Josefsen Tennisklub, Molina Hofmeier og Martin Leisen fra B67, dommer af Alice Rybert og servedommer af Sandlæg Storm, og det var på bane 4.
På bane 3, der spiller vi kamp nummer 307. Senior dame, double. Tina Madsen Rafaelsen, B67. Sara Lindskov Jacobsen, BKM. Mod Emilie Sørensen, BKM. Og Cecilie Josefsen, Josefus og Tennisklub. Dommer er Siva Frederiksen og serverdommer er Ea Hoffmann. Og det er på bane 3.
When it comes to it. På bane 2 spiller vi kamp nummer 308, herredom U15. Timmy John Thorsteinsen, NBK, Manu Steffensen, NBK, mod Adam Christensen. Særdommer er Gunnar Andersen, og det er på bane 2.
lang ito. Bogade 5, kamp nummer 309, herredom på 17. Vilkodal Nielsen, tennisskolen William Schmidt, Magdonik, William Thorsen og Werner fra FBK, dommerne Jan Kuhlsen og Søren Tøpper fra DK 5.
세트가 시작하는
Bane 4 har vi kamp nummer 310, herredømme i uge 19. Lindelæg Isaksen og Markus Pels, 67. Spiller mod Markus Dommer er Hans Brorsen, særligdommer Peter Lange, eller Bane 4.
På bane 3 skal vi have kamp nummer 311. Pers Herby Senior, Malik Christoffersen, Julian Malik, DKN, Sebastian Wagner, Benson og Tove Kennedy fra DKN. Dommer er Ine Brøndum og slagdommer er Olaf Hansen og på bane 3. Mamma! På bane 2, kamp nummer 312, damesingle U15, Barbara Josefsen, tennisklubben, med Leia Sørensen, B67, dommer er Lea Hoffmeier og linjedommer, slagdommer er Silke Børgsen.
Vi skal give en ny stopplads til 2 Hans Møller med 2 server. Iconic. På bane 5, kamp nummer 330, Davis Silkeborg 17, Rina Knudsen, tennisklubben mod Jakob Frederiksen, dommer fra Silkeborg Sport og serverdommer Torben Sørensen på bane 5. Ni batting.
shoot. I shoot.
På bane 2 kamp nummer 314, damesingle U19, med U-holds U57 med Marfix David Jakob Ludvigsen, serverdommer, bane 2.
Bruno Nathans Tennisklub spiller mod Jimmy John Thorstræsen, NBK. Dommer Christian Velde, servedommer Signe Frederiksen, og det var med 4. Attack. Mia. Attack. Kom hier. Ook op, Tessie. Ja. Nu is hij boos. Net een poes, ja. På bane 3, kamp nummer 315, dagens senior. Sara Lindskov Jacobsen, BKL, mod Emilie Sørensen, BKL. Dommer er Christian Dein, servedommer Luca Madsen, og det er på bane 3.
Ah, sì. På bane 5, kamp nummer 161 herresing U17, Emanuel Thomsen, BK, William Schmidt. Den er igen dårlig mod og dommer af alle snyder. Dommer af alle snyder, og særdommer Sander Storm, det er bane 5.
nede i kiosken. Gratis rum til spillerne nede i kiosken.
bane 2 har vi kamp nummer 317 Hersing i uge 19. IK mod Magnus Kjels i B67. Dommer Hans Borsen. Servedommer Mille Bein. Det var bane 2.
har vi rundt på dagens sidste kamp. Kamp nummer 318, Herresing Senior. Dag 3, Toge Hjeltred Blikfer, BGM, Løb, Tiger Christoffersen, BGM, Dommer Høger Hansen og serverdommer Jakob Rødvisen til på bane 3.
William di ba yun? Naya. Oh!